Begge to. Ej! Sådan kender man hinanden på Blåvand Fuglestation. Hej, Troels. Hej, jamen. Ej, den ene, det er en genfang. Den første. Okay. Den der skulle da vente sindet, den der. Prøv at se farven, den ene er lidt mere mørk end den anden i ryggen. Den er lidt mørkere. Den er nyere. Er den ikke? I fjerdragten. Helt frisk.